Michael, kom. Kom. Og sæt. Og det. Også dygtig. Se. Dygtig. Få det. Få det. Dygtig. Få det. Få det. Få det. Få det. Kom så. Dygtig. Væk. Dygtig piger. Se. Dygtig piger. Dygtig. Dygtig Vika. Dygtig Etienne. Få det. Få det. Kig på mig. Dygtig. Få det. Kom. Op og sid. Sit. Og på det. Kig på mig. Dygtig Vika. Dygtig skat. Asja, det er min. Værsgo. Vika, det er min. Den er sværere. Det er min. Kig på mig. Kig på mig. Dygtig. Værsgo, Vika. Værsgo, Vika. Værsgo.